Ja. Morgen. Så vågner man 10 minutter i 6 med løsningen på et problem, der har naget mig i et lille stykke tid. Det er nemlig sædet til kajakken. Træsædet, der jeg startede med, det duer ikke. Man kommer alt for højt op i kajakken, og så bliver den ustabil. Så det er lidt noget lort. Det jeg så har gjort, da jeg var ude i ro, det var bare at lægge en skumgummipude ned i bunden. Det virker okay, men man får sådan forholdsvis ondt i røven. Fordi bunden der er sådan den er sådan lidt V-formet. Og så hvis man kigger, så ligger trykket jo ude på kanten af røven. Og der er ikke noget i midten ligesom til at tage vægten af. Det holder heller ikke i længden. Bogen er med løsningen fantastisk, og det er det, der skal afprøves. Det er byggeskum. Det var det, jeg vågnede med den løsning der, men den er jo halvbragt, fordi hvad fanden gør jeg? Jeg kan jo ikke bare sprøjte byggeskum i bunden af kajakken og så sætte mig i det. Det bliver noget værre lort. Ja, for alle parter. Så hvad fanden gør jeg? Det er jo selvfølgelig derfor, man ikke falder i søvn igen, fordi så kører den jo bare. Jeg kom frem til, at det jeg vil prøve, det er byggeskum i en stor plastikpose ned i kajakken, sæt mig oven på lortet, og så indtil det størkner. Så må jeg have et perfekt røvaftryk og kajakaftryk, som aflaster alle de rigtige steder. Vi får se, om jeg kan. Ja, et hvert projekt skulle jo sådan set slutte med, at man ryddede op, så man var klar til næste projekt. Men altså, jeg gør det sgu lige lidt omvendt for det meste. Men vi skal også bruge nogle materialer og ting. En hobbykniv, noget PU-skum. Vi skal bruge en plastikpose, og jeg tænker, at vi bruger noget epoxy og glasfiber til at forstærke selve sædet med, fordi det bliver godt. Jeg tror snart, der skal rulles op herinde. Der er ikke rigtig plads til noget som helst. Nå, op med den. Og ned med den. Så kigger vi. Den står cirka. Den står cirka rigtigt. Er det simpelthen bare at gå i gang? Der sker jo ikke noget, hvis man ikke gør noget. Er det ikke det, man siger? Yes. Så sætter vi den der op i muren. Så sætter jeg. Nu kan vi nå at tømme det hele ud. Ja. Vi får se. Vi får se. Hold da kæft. Jeg kan godt lidt action cam. Der skal rystes. Nu får man varmen af. Per Genius Gun. Nå, okay, sådan der. Det kunne være, at man skulle starte ud med nogle handsker. Gummihandsker. Sådan der. Nå, hold nu kæft. Det larmer. Sådan der, dog. Nu skal lige have den godt bagud. Ej, det er sådan helt buddingagtigt.
Men det er det, hvor lang tid tager sådan noget lort om at størke. Jeg har telefonen med, så kan jeg da se og hygge mig med den. Så. Men det skal have luft for at størkne det her. Og hvis det skal det... Det er da godt, jeg har masser af tid. Jamen, det har jo gjort en skid. Der er intet sket. Wow. Og se. Det der. Skal det have luft? Skal det have luft? Det størkner ikke. Det er vist det, man kalder en fail. Sådan er det jo. Pis. Nå. Skidt på, vi prøver det.